Jeg har tidligere gået på et stort gymnasium, men her på HF VUC kommer man meget mere tæt på hinanden, og fællesskabet er meget bedre. Vi holder alle mulige fester og sådan nogle ting her på skolen, og det er det, der gør, at alle bliver blandet rigtig meget. Her i september, så har vi været på studietur, og det gør, at man bare bliver... Man får det meget bedre med hinanden, og det giver et bedre undervisningsmiljø for os alle sammen. Altså, i klasserne, der er det ikke særlig opdelt, som det var på STX, hvor der var rigtig mange grupper. Jeg har en uddannelse, jeg er færdig med, som jeg ikke ønsker at bruge, så jeg ønsker at starte op på noget helt nyt, og der er 10. klasse lige i vejen fra. Jeg har gået på en anden HF, og da jeg så kom herhen i stedet for, så oplevede jeg, at arbejdsmoralen er meget anderledes. Der er meget mere ro i timerne, folk følger mere med og mere koncentreret. Det er et super miljø for os, der er lidt mere modne, fra 20 år op, til at få en rigtig god uddannelse. Jeg har 3 børn, og når de er lagt i seng, så er det lektietid. Og så har jeg rigtig stor glæde af, at der er e-learning, så jeg kan sidde med det for mig selv. Jeg synes, forholdet mellem lærer og elever er rigtig godt. Der er en rigtig, rigtig god dynamik her. Vi er utrolig meget i øjenhøjde. Mange af lærerne er en lille smule ældre end jeg. Nogle er lidt yngre. Men det giver en rigtig, rigtig god dynamik på stedet.